14, 21, 28, Goddag. 35. Papirer, bitte. Far, hvad sker der? Weiter. Fru Andersen, hvad foregår der? Jeg ved det ikke. De har været her hele formiddagen. Guten Tag. Die Papiere, bitte. Natürlich. Halt dem lige. Her. Weiter. Okay. Det tyske lager i Ringe er åbenbart blevet brændt ned i nat af nogle modstandsfolk. Jeg tvivler på, at de finder gerningsmænd her udstilling. Sådan! Jeg kan ikke blive ved at reparere de her bukser. Det er da utroligt, som Birk han slider sit tøj. Der er jo en, der skal med ud i hønshuset. Det er godt. Sæt ham bare til noget praktisk arbejde. Det her, det ser rigtig fint ud. Føj, den lugter. Ja, der skal nok skrubbes en hel del, før den bliver god igen. Gør du ondt, hvad jeg trykker her? Og så prøv lige at gøre sådan her. Der kommer en tysk bil. Hvad skal de her? Nej, Anna. Dem skal jeg nok tage mig af. Hvad siger? Det her. Hvad må du som er hjem? Eller hvor det dit navn kom til dig? Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldne. Lad os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til det der ride, magten og æren. Ja, evighed. Amen. Hvorfor skød de Dr. Nielsen? Fordi at tyskerne gerne vil hævne modstandsbevægelsens aktioner. Og så går det ud over en masse uskyldige mennesker. Kan tyskerne så også finde på at skyde dig? Nej. Tyskerne er ret ligeglade med en højskoleforstander. Tror du? Jeg tror, skal være stærk nu. Du skulle egentlig have haft den med til din fødselsdag. Men skulle meget gerne lige en Spitfire. Det ligner ret godt. Prøv nu at se, om du kan få solgt det. Bliver mor han? Ja, skal vist ingen stå. Godnat.